Hele verden følger VM, og derfor får Danmarks åbningssejr over Peru selvfølgelig også opmærksomhed fra de største udenlandske medier. I Tyskland har Bild flere billeder af Bundesliga-spiller Yusuf Poulsen, der scorede kampens seneste mål. Her hæfter de sig ved navnet Yuraj, der står over 20-tallet. Leipzig-stjerne scorer med falsk navn, skriver tyske Bild, og starter artiklen med konstateringen, at Danmark var heldige. I artiklen falder forklaringen på navnet, nemlig at det er navnet på hans far, der døde af kræft i 1999. Og også hans mellemnavn. Avisen noterer også, at eks-Stuttgarter William Kvist udgik skadet. Perus straffeskurk fylder hos spanske Marca. Den spanske sportsavis Marca vinkler deres kampreportage på Perus videodømte straffespark inden pausen, og skriver i overskriften, at Cueva brændte Perus vigtigste straffespark i 36 år, og græd. Cueva havde en historisk milepæl for sine fødder, skriver avisen, der i billedet af reportagen finder plads til Kasper Schmeichel, mens ellers ikke bruger ord på Danmark. Læs også, top 7 ses Schmeichels fodparade og alle de andre feberredninger ved VM i Frankrig har L'Équipe en hel side om kampen under overskriften Dansk betonmentalitet. Avisen giver kampen 3 ud af 6 stjerner i karakter, og har også karakterer til samtlige spillere. Yusuf Poulsen og Kasper Schmeichel vurderes som bedste danskere med 7 ud af 10 stjerner. Pivene ses to som Danmarks flop. Avisens forside skriver i øvrigt muskelspil om den noget hakkende franske VM-start, der dog gav 2-1 sejr over Australien. BBC med kæmpe roser til Kasper Schmeichel. Britiske BBC kalder åbningskampen en stor dansk sejr, men undrer sig over, hvordan Peru ikke kunne score. Læs også, karakterer Kong Schmeichel på toppen, stem selv holde Jesesters Kasper Schmeichel bliver ikke overraskende fremhævet for sine 6 store redninger, og kaldes man of the match. Læserne er enige, og giver Kasper Schmeichel en samlet bedømmelse på 7,41 ud af 10 mulige point, hvilket er suverænt højeste vurdering på banen. BBC's omtale af kampen slutter med diverse statistikker, hvor de blandt andet noterer, at Danmark har vundet 4 af deres 5 åbningskampe ved VM. Og så lige et sidste ord om Kasper Schmeichel. Schmeichel har allerede holdt målet rent i lige så mange VM-kampe, som hans far Peter gjorde i 5 forsøg, en gang.